træffes valgene mellem resterne i magasin. Klokken i præcis står i hundredvis grådige matroner der på spring. Hvis en enkelt rest passer flere bedst, stormes under protest. Ind og ud af dørene, op og ned ad trappen, 4-5 madammer kæmper vildt om bomuldslappen. Fru Mathisen et par bukser ud af dem kunne få. Fru Mikkelsen en bluse, hvis hun tog og skar på skrå. Under kampen sede ryger kapotterne om ørerne, op og ned ad trapperne og ind og ud af dørene. Undervejs bliver kluden vendt og dreje på geled, både ind og ud, op og ned. Under Tabeldot på det høje slot indtraf revolutionen i Madrid. Råb og skarpe skud bragte kongen bud om, at der endnu til flugt var tid. Under mængdens piv og et frelsvort liv for Alfons og hans viv. Ind og ud af dørene, op og ned ad trappen, Alfons som et lyn med kronjuvelerne i mappen. Hvor han stirrede hen, han syntes, at han en morder så, og hvor der var en dør, så han nogen med døren gå. En af med sin Alfons måtte flygte for oprørerne, op og ned ad trapperne og ind og ud af dørene. Ene og alene løb, mens barmen gled, både ind og ud, op og ned. I radiofonien, man ved 8-10, nylig Mikkel Larsens drenge fik. Midt i tredje akt blev der pludselig sagt af en udenforstående den replik. Bondevrøvl, som man ikke spille kan, hold en stak hurtigt i rand. Ind og ud af dørene, op og ned ad trappen, for at finde synderen, for det var jo en skrab en. Hvorfra kom kritikken, Holm han ringede i sit hår. Han ringede og spurgte, om den kom fra Kallenborg. Lytterne sprang rundt og grin med klapperne på ørerne, ind og ud af trapperne, op og ned af dørene. Endelig noget at hyle af, så man så lå og vred, både ind og ud, op og ned. Pavens Vatikan for en fattig mand er jo ikke noget logement. 11.000 rum, det er dog en sum, hvis man skal igennem på en gang. Hver gang paven skal finde en kardinal, styrter han som en gal. Ind og ud af dørene, op og ned ad trappen, mens han falder over sine egne ben i kappen. Hvor han kigger ind, der møder han en munk i kuts. De ligner jo hinanden ligesom et par dråber sprut. Mens han farer huset rundt, så ligger alle brødrene op og ned ad trapperne og ind og ud af dørene. Og slår korsets tegn og knæler for hans hellighed, både ind og ud, op og ned.